Mark Kostrup, du går en runde i minus 5 i dag. Hvad er det, der lykkes så godt derude? Jamen, det er helt sikkert det lange spil. Jeg rammer rigtig mange fairways, rigtig mange greens. Og så er jeg solid med potteren. Var ikke rigtig nødvendig at redde så mange pars i dag. Redder den på 11. og misser den så på 16. Men jeg spiller rigtig godt. Rigtig solid. Har styr på kurven. Og det var, altså, det var en rigtig solid femmerne. Hvordan er det at åbne en weekend på Europaturen på den her måde? Jamen, det er dejligt. Jeg var ikke sikker på, at nu blev begyndt blæsten rigtig at komme op i går eftermiddags, hvor jeg spillede om morgenen. Selvom det blæste meget på min bagni, så har man nok haft den heldige del af drawen. Og da jeg kom ind efter en dårlig afslutning, der var jeg ikke helt sikker på, at det var nok til at klare den. Så bare det at være her, var jeg utrolig glad for. Men jeg vidste også, at hvis jeg kunne tage noget af det med, som jeg har gjort tidligere i år, og så også det, jeg synes, jeg har lavet lidt på rangens, så vidste jeg, der var en chance for en rigtig god score. Og det kom i dag. Hvordan er det at gå rundt i de kulisser, der er her på Himmerland? Jamen, det er fantastisk. Jeg har ikke oplevet noget lignende nogensinde. Jeg har prøvet at spille Europatur, og ikke nogen sted i noget land er der noget, der er så fantastisk som det her. De støtter alle spillere fra alle lande, og danskerne bliver simpelthen båret frem. Og ja, støttet selv, hvis de laver bogeys, eller pars, eller birdies. Så det er super. Jeg fik lov til at prøve birdie på 10. og fik et stort tiljubel, og laver bogey på 16. og bliver stadig tiljublet, så det er bare fantastisk. Og så bliver det en lidt anden dag i morgen med nogle lidt svære vejrforhold. Hvad er forventningerne, når du går ind til søndagen? Jamen jeg har ikke engang kigget på vejrudsigten de andre dage. Jeg har det samme med i bagen. Jeg er klar på hvad der nu er rigtig dansk vejr, hvor man tror, det kan være sol, og så kan det regne. Så jeg har alt det med i bagen, der skal med fra start af, og så må man bare tage det, som det kommer. Det bliver selvfølgelig meget sværere, hvis det blæser, som det gjorde i går, og så handler det meget om, at man lige har den rigtige føling med svinget, for at det skal lykkes. Hvis man bare kommer lidt ud af zonen, så er det altså rigtig svært herude med det høje rof og i dårligt vejr. Så prøv at gøre det samme, og hvis det lykkes, fantastisk, og hvis ikke, så går det nok også.